God dag og velkommen til endnu en udgave af Krigskunst podcast, hvor vi hver måned taler om et aktuelt militært eller sikkerhedspolitisk emne med skiftende eksperter. Mit navn er Anders Puk Nielsen. Jeg er militæranalytiker, og jeg producerer podcasten her sammen med journalist Kasper Junge Vester, som til daglig arbejder på OLFI. I dag der har vi besøg af Jakob Barfod til en samtale om det nye forsvarsforlig og hvad vi som Danmark så skal prioritere i forhold til fremtidens forsvar. Men før vi tager hul på den samtale, så skal jeg lige huske at understrege, at alle medvirkende her kun giver udtryk for deres egne meninger, og altså ikke taler på vegne af nogen organisationer, som de måtte have en forbindelse til, og det tror jeg faktisk er ekstra relevant at understrege lige præcis i dag med Jakob Barfod som gæst. Så med det ud af verden, så skal vi så nu have en præsentation af både dagens emne og vores gæst. Så værsgo, Kasper. Tak skal du have, Anders. Forberedelserne til udmøntning af det kommende 10-årige forsvarsforlig er i fuld gang. På Christiansborg bliver der lige nu arbejdet på delforlig, og for nylig blev forsvarsledelsens eget oplæg til kommende investeringer lækket til pressen. Siden da har meget af den offentlige forsvarsdebat kredset om, hvorvidt den foreslåede fordeling af investeringer i de tre værn er rimelig og fornuftig. Debatten har egentlig kørt længe, og mange debattører og iagttagere af forsvaret har både før og siden lækket af udspillet givet deres bud på, hvilke investeringer der er mest presserende, og hvordan vi bedst imødegår den trussel fra især Rusland, vi i disse år står overfor. For at høre et bud på, hvor snittet kan lægges, har vi i dag besøg af oberst Jakob Barfod. Jakob Barfod er Ph.D. i statskundskab og tidligere F-16-pilot. Han er tidligere militærforsker og underviser i Joint Operations på Forsvarsakademiet, og så har han også fungeret som kapacitetsudviklingschef i Forsvarsstaben. I dag er han chef for Forsvarets Joint Movement and Transportation Organization, det er det, som også bliver kaldt JMTO. De professionelle meritter må med andre ord sige sig være i orden, men det er, som nævnt i indledningen som privatperson, at han løbende har blandet sig i forsvarsdebatten, både på OLFI i Altinget og nu altså også her. Jeg kan bare få ud velkommen til Krigskunst podcast. Tak skal du have. Jeg tænker på, hvis vi lige starter med at få sat rammerne, før vi så går ned i, hvad skal vi købe? Men altså, hvorfor er det her forsvarsforlig, som vi står overfor lige nu, specielt, og hvorfor er det særligt afgørende? Man kan sige, at der er flere ting til det spørgsmål. Det ene, det er, at forsvaret er blevet kørt, om ikke i sving, så i hvert fald skåret helt ind til benet og til en opgave, som handlede om internationale operationer sydpå og ikke til nationalt og regionalt forsvar. Så det er det ene perspektiv, at vi skal til at løse nogle helt andre opgaver. Det andet perspektiv, som i virkeligheden er forklaring på, at vi skal løse andre opgaver, det er, at der er kommet en reel trussel om krig i Europa. Vi har en krig i Europa i Ukraine, og vi har en konkret trussel mod NATO's østlige flanke eller front, som vi senest har fået forklaret fra FE i deres udsyn 2023-rapport. Hvis vi skal uddybe det, så er mit perspektiv, at det her forlig er afgørende, ikke kun fordi der skal bruges rigtig mange penge over de næste 10 år, men i virkeligheden, fordi vi har rigtig travlt. Jeg ser personligt, at den største risiko for NATO-krig med Rusland er de næste 5 år. Og det er altså i den periode, hvor Danmark øjensynligt kun vil sige lappe hullerne i vores nedslidte forsvar, men ikke for alvor investere i nye kapaciteter. Altså det virker ikke til, at vi har særlig travlt. Og det synes jeg er bekymrende. Og jeg vil gerne prøve at uddybe det her med, hvorfor jeg ser risikoen for krig med Rusland som størst de næste 5 år. Det første er at NATO, eller for at sige den europæiske del af NATO, er gået i gang med en stor oprustning. De fleste lande har besluttet at øge deres budgetter, men der er ikke, for at sige sådan, der er ikke sket så meget endnu. Men når den oprustning er til endebragt, så vil Rusland ikke kunne matche vores militære styrke ingen gang lokalt. Problemet har været, at selvom at NATO på papiret har været langt stærkere end Rusland, så er en stor del af NATO's styrker langt væk fra der, hvor de skal bruges, altså langt væk fra Østeuropa. Og rigtig mange af dem befinder sig i USA.
Så er der mange, der tror, at støtten til Ukraine sikrer os mod russisk aggression. Og det gør det selvfølgelig også på den korte bane, men som FE netop har fortalt os, jamen så er vurderingen egentlig, at de kan opruste på 2 til 5 år i sådan en grad, at de faktisk kan overgå NATO, i hvert fald på landjorden. Og det er godt nok en masse gammel materiel, de i så fald vil bringe i spil, men masse har en kvalitet i sig selv, som vi ser i Ukraine. Og derfor er det en stor udfordring for os. Og sige for NATO's evne til at bringe forstærkninger frem hurtigt. Så er der det aspekt, at der skal være præsidentvalg i USA om et år. Nu er vi helt nede på 11 måneder. Og det er ikke utænkeligt, at Trump han vinder igen. Han fører i hvert fald i meningsmålingerne. Og der er det fra mit perspektiv en udfordring, at med Trump som præsident, så kan Putin forledes til at tro, at USA ikke vil blande sig i en begrænset konflikt eller en begrænset krig i Baltikum. Og så er der mange, der siger, ej, men kommer der først krig, så vil USA selvfølgelig træde til, og det vil kongressen presse Trump til, osv., fordi der vil være opbakning for både venstre og højre. Men problemet er, at hvis først krigen er sat i gang, fordi Rusland har fejlvurderet situationen, så hænger vi på en virkelig, virkelig træls situation, fordi det er rigtig svært at stoppe en krig, når den først er startet. Så uanset om den her russiske opfattelse af, om USA vil støtte eller ej, om den er korrekt eller ej, så er det afgørende sådan set, hvad Putin tror, USA vil gøre. Ikke hvad USA rent faktisk ender med at gøre. Og hvis Trump han udsender signaler om, at det her, det må Europa altså tage sig af selv, så kan der komme en farlig situation. Der kan være mange enkel grunde til at pege på, at det vil nok ikke ske, men det var jo også stort set det, man har gjort ved hver eneste krig, som har overrasket os de sidste 20-30 år. Der vil man pege på, at det var ikke rationelt, og det vil ikke ske, og alligevel så har vi stået med en række konflikter, som inden blev forsagt, at det vil ikke ske. Men så nu har vi sådan fået tegnet de overordnede linjer. Jeg kunne godt tænke mig at så spørge, hvad er det så med alt det her i mente overordnet for opgaver, vi i Danmark skal løse de kommende år og forberede os på, og hvordan adskiller det sig fra hvad forsvaret har løst indtil nu? Jamen det der i virkeligheden er delkonklusionen på det, jeg sagde her, det er, at hvis risikoen for krig er størst på den korte og mellemlange sigt, fordi at om 10-15 år, så vil det være umuligt for Rusland at opnå noget som helst andet end at blive helt smadret, hvis de starter noget. Hvis det er settingen, så betyder det jo, at alt det, som vi opbygger, som først er klar om 10-15 år, altså de ting, som ikke kan nå at blive klar på den korte bane, der skal vi jo ikke opbygge i forhold til truslen i Baltikum som den primære trussel. Fordi det vil ikke være nødvendigt længere, forstået på den måde, at så vil polakkerne og tyskerne og franskmændene og svenskerne og alle mulige andre, de vil have opbygget så meget, at Rusland ikke kan noget på landjorden længere. Og så er spørgsmålet, om vi på det, der først kan være klar til om 10-15 år, ikke er nødt til at opbygge en hær, som ikke er målrettet på at blive indsat i Baltikum, men som er mere, vil sige, versatil, og som kan blive indsat til både fredsskabende og fredsbevarende konflikter på sydflanken. Fordi mit argument er i virkeligheden, at hvis vi undgår den her krig, den konventionelle krig i Østeuropa, eller på NATO's østflanke, hvis vi undgår den, og det er jo det, der må være målet, det er at undgå den krig, så vil Rusland søge alle mulige andre måder at destabilisere Europa på. Og det vil de gøre ved at støtte sådan nogle ting, som der sker i Israel-Gaza lige nu, altså anspore til, at sådan noget det sker, og det kan jo godt være, at de har haft en rolle i det.
og anspore til det, der skete i Gaza. De vil gribe alle muligheder for at skabe uro og destabilisering på NATO's sydflanke, fordi flygtningestrømme mod Europa, intern uro i Europa på grund af etniske mindretal, som har part i de konflikter, der måtte blive skabt syd for Europa, det vil destabilisere Europa og udfordre os helt vildt voldsomt. Og derfor så tror jeg, at vi skal være meget klar på at kunne bidrage til at håndtere både forebygge konflikter, men når de opstår, bidrage til at inddæmme dem og sikre, at den ustabilitet, den ikke spreder sig til Europa. Og jeg har ikke svaret på præcis, hvordan styrker, der er versatile nok til det, skal se ud. Men jeg forestiller mig, at de skal se anderledes ud end for eksempel, hvordan en brigade, som skulle indsættes i morgen i Baltikum, ville se ud. Det kan godt være, at en tung brigade også vil være svaret til de udfordringer, jeg snakker om sydpå. Men det kunne også være, at den hybridbrigade, vi har lige nu, faktisk er et udmærket svar på det, fordi at i nogle typer konflikt vil du skulle bruge kampvogn, i andre konflikter vil du skulle bruge mere styrker, som i Afghanistan, hvor piranjaer og infanteri vil være et passende svar. Men må jeg ikke prøve at udfordre dig lidt på det der, så, fordi det, jeg hører dig sige lidt, det er, at der kommer til at være enorm usikkerhed, både om, hvad det er for nogle trusler, vi står overfor, men i virkeligheden også om vores egne allianceforhold. Altså, vi har lige nu det her aktuelle spørgsmål med Trump, men det er vel udtryk for en generel tendens, hvor der er nogle usikkerheder omkring de her ting her. Og det tænker jeg også, at det vil fortsætte, uanset hvem der bliver valgt på den anden i USA til november. Jamen altså, så vil russerne vel fortsætte med på en eller anden måde at prøve at se, hvordan de kan spille NATO-landene ud mod hinanden og sådan nogle ting. Man kunne jo også lave det argument, at i den her usikre situation, der bør Danmark fokusere på nærområdet. Alt andet lige, så giver det vel mere mening, at vi fokuserer på forsvaret af vores nærområde, og så er der nogle andre, der kan fokusere på forsvaret af deres nærområde i Sydeuropa, for eksempel. Så hvad vil du sige til sådan et sådan modargument? Jamen, jeg er enig i, at på den korte bane, der skal vi fokusere på forsvaret af vores nærområde. Fordi der er en konkret trussel, som FE også siger. Men det er bare vigtigt, at politikerne de vågner op og er klar over, at der faktisk skal handles ret hurtigt. Og at nu har vi brugt 2 år, hvor vi siger, mange af de andre lande de har sat gang i bestillingerne. Men der har vi siddet på hænderne. Så pointen er, at de ting, som der skal bruges i Østersøregionen til at forhindre en konflikt her, hvis det skal have en effekt i den periode, hvor truslen er størst, så har vi travlt. Så har vi rigtig travlt. Hvis det er ting, som først er implementeret, om 10-15 år, så er min pointe, at der bør vi tænke mere langsigtet og være mere agile i forhold til hvilke typer trusler vi kan håndtere. Jeg er ikke sikker på, at politikerne om 10 år vil synes det er særligt fedt, hvis vi har valgt kapaciteter, som er bedst egnet til Baltikum, men på det tidspunkt så vurderer alle, at der er rigeligt med NATO-militær, at polakkerne har oprustet så meget, at finnerne og svenskerne har oprustet så meget, altså det vil sige frontlinjestaterne, og de baltiske lande også har oprustet, at så gør vil sige, det danske bidrag måske ikke så stor en forskel, men hvor der måske vil være politisk appetit på, også med, vil sige, med den prioritering, der politisk har været på at håndtere flygtningestrømme i Europa fra dansk side, at Danmark er nogle af dem, der går med forrest og sikrer, at vi får inddæmmet konflikter
i Afrika og i Mellemøsten, sådan at der ikke kommer store flygtningestrømme. Det kan lyde meget kynisk, at det er det, jeg fokuserer på, at der ikke kommer store flygtningestrømme, men det er vel et udtryk for realiteterne, at det er det, vi er mest nervøse for. Okay, det var lidt om de overordnede rammer. Skal vi ikke se at komme lidt ned i noget af materien af det her, og hvad er det så, vi skal investere i? Du skrev på et tidspunkt et indlæg på Olfi, som jeg synes var ret interessant, hvor du i virkeligheden pladerede ret meget for det her med, at vi er nødt til at have nogle offensive svar på nogle af de her udfordringer, som vi står med. Hvad mener du med det? Ja, det er selvfølgelig et rigtig godt spørgsmål, fordi det kan lyde ret voldsomt, og i virkeligheden også det er nok ikke det, vi er vant til at snakke om, eller vi er nok vant til at forstå, at et forsvar det må være det, der sikrer den største grad af stabilitet af defensive kapaciteter. Men min pointe er, at luftmissilkrigens særlige karakter gør, at man har brug for offensive kapaciteter for at forsvare sig mod særligt missiler. Og som det også fremgår af FE's nye rapport, så er langrækkende missiler en trussel, som der er allerede nu, og som man forventer, at Rusland kommer til at fastholde og udbygge. Og udfordringen er, at det er meget vanskeligt at forsvare sig effektivt mod missiltrusler, fordi at angriberen vælger tid og sted. Angriberen vælger, hvor der skal angribes, og hvis man skal forsvare sig så effektivt der, så skal man jo kunne matche, vil sige, antallet af missiler. Det skal man kunne matche et defensivt. Og det er vanvittigt dyrt. Hvis man kun havde et sted, man skulle forsvare, så kunne man sådan set godt nu sige, at Rusland de ville angribe Danmark med 30 missiler. Jamen, så skulle vi i gåsøjne bare vælge det sted, vi gerne ville forsvare, og så skulle vi have mindst 30 defensive missiler at forsvare os med. Og det er så ud fra tanken om, at vi kan skyde dem ned en til en. I virkeligheden skal man nok bruge flere defensive missiler for at være sikker på at skyde dem alle sammen ned. Men lad os bare sige, det er en til en. Desværre så har Danmark jo ikke kun ét sted, der er værd at forsvare. Og når vi begynder at tælle alle de her ting sammen, så vil man hurtigt komme op på, lad os bare rundt til alle sine 8-10 steder, som egentlig vil være vigtige at forsvare. Og hvis vi så skulle forsvare os mod de her 30 missiler, så skulle vi så have 30 missiler hvert sted. Altså så skulle vi have 300 missiler, for at være sikker på, at de her 10 steder, de ikke kunne blive, angrebet af 30 russiske missiler. Så pointen er, at det kan i teorien lade sig gøre, men i praksis, så bliver det vanvittigt dyrt, og forsvare sig effektivt defensivt i missilkrig. Når vi så lægger oveni, at nu har jeg så faktisk kun forsvaret 10 steder, men der vil jo være masser af steder, hvor man stadigvæk vil kunne sige terrorbombe Danmark. Så alternativet til den her nærmest umulige opgave med at forsvare sig mod missiler, udelukkende med defensive kapaciteter, det er at angribe med egne offensive kræfter, de våbensystemer, de platforme, som Rusland vil anvende til at affyre missilerne. Og der har jeg jo argumenteret for, at den trussel, som de russiske missiler udgør, den kommer fra det, der hedder alle domæner. Altså, de kommer både fra det maritime domæne, det vil sige fra skibe og fra ubåde, som er bevæbnet med offensive missiler. Det kommer fra luftdomænet i form af luftaffyret krydsermissiler og ballistiske missiler. Og det er både fra jagerbomber, og det er fra strategiske bombefly, som kan affyre dem. Og så kommer det fra landdomænet i form af land
batterier, som man kalder det. Altså et batteri er missilaffyringsrammer, som står på landjorden, og som er mobile i landet omfang. Og så der er altså en såkaldt multidomæne missiltrussel. Og for at forsvare sig effektivt mod den, så skal man i virkeligheden angribe flest mulige missilsystemer, før missilerne bliver affyret. Og vi angriber jo ikke først, så russerne vil altid få første skud, så at sige. Og derfor vil det jo så være vigtigt, at vores egne offensive kapaciteter, de er velbeskyttet, så det er i hvert fald ikke dem, der bliver udslettet i det første russiske angreb. Men der vil vores svar skulle være, efter at blive angrebet, at vi angriber de russiske systemer, som endnu ikke er affyret. Det kunne for eksempel være den flybase, som hedder Solsi, som ligger i det vestlige militærdistrikt tæt på de baltiske lande, som huser nogle af de fly, som for eksempel MiG-31K Foxhound kampflyet og Tu-22 Backfire flyene, som holder til på Solsi luftbasen, som ligger cirka 1000 km fra København. Det er en vigtig base i forhold til deres luftaffyrede krydser og ballistiske missiler i den del af Rusland, der er tættest på Østersøregionen. Jeg stopper dig lige et kort sekund, Jacob, ja. fordi jeg tænker, det bliver hurtigt lidt indforstået det her. Det kan godt være, at vi lige skal hjælpe forudsætningsløse lyttere. Hvor meget af det her kan vi i dag? Altså, hvor er det, vi står i dag i forhold til missiltruslen og imødegå den trussel? I dag, der har vi stort set ingenting. Altså, det vi har i dag, det er primært det, der hedder det passive luftforsvar. Det vil sige, at vi kan skjule os i bunkers, vi kan sprede vores styrker. Vi kan, altså ikke skjule os i bunkers, men vi kan beskytte os i bunkers og i andre hærdede faciliteter. Vi kan sprede os, vi kan sløre os, vi kan bruge deception, altså vildledning, ved at stille nogle gamle ting frem, som russerne tror er det rigtige, og så skyder de på det. Men det korte historie er, at vi kan ikke ret meget. Vi har noget på vej til vores tre IVA-klasse, IVA-Hitfeld-klasse frigatter. Der har vi noget standardmissil 2, SM-2, på vej, som skulle her i de inden for de kommende år gerne skulle blive leveret, og som gør, at vi får en kapacitet mod krydsermissiler, men vi får ikke nogen kapacitet mod ballistiske missiler. Ballistiske missiler er den farligste trussel, fordi den kommer meget hurtigt. Altså flyvehastigheden er mange, mange gange større, op til 10 gange større end de ballistiske missiler, krydsermissilerne. Og derfor så, for at sige, så har man ikke ret lang tid at reagere på dem. Men IVA-klassen vil udgøre en kapacitet til forsvar. Udfordringen er, at de kan selvfølgelig kun forsvare der, hvor de er. Og så kommer vi ind i en diskussion omkring, hvor skal IVA-klassen egentlig bruges henne. Det må jeg godt lige parkere. Men det korte svar er, at der kommer en kapacitet til IVA-klassen. Så har vi selvfølgelig vores kampfly, og kampflyene, F-16 kampflyene, vil ikke kunne overleve offensive operationer ind på russisk område for at kunne ramme de her missilsystemer, jeg snakkede om før. Det er grunden til, at vi er ved at skifte dem til F-35. Så de vil kun kunne bruges defensivt, og de vil godt kunne bruges til at skyde krydsermissiler ned, hvis de ellers kan se dem. Men de kan jo ikke være i luften hele tiden, så det er en begrænset kapacitet, og de har heller ikke ret mange missiler med ombord, så hvis der kommer en sværm af missiler, så vil de kun kunne tage nogle af dem. F-35 vil udgøre en kapacitet mod for eksempel den her Solsi luftbase,
men også mod landbaserede batterier, missilbatterier i Kaliningrad, hvis man ellers har den nødvendige efterretning, opdateret efterretning på, hvad koordinaterne er på målene. Og det er også en udfordring for Danmark i forhold til at have tilstrækkelig efterretningskapacitet, så det vil man også skulle gøre noget ved. Udfordringen med F-35 er, at vi kun har købt et meget lille antal, som er købt ind til den gamle opgave, nemlig internationale operationer sydpå, hvor vi har købt nok til, at man kunne udsende 4 fly hver tredje år, og så bruge de to andre år på at træne op til den opgave. Så kapaciteten er alt for lille til den sikkerhedssituation, vi har i Østersøregionen. Hvor mange fly skal vi bruge? Hvor mange skal vi købe ekstra? Altså, det er jo svært at sætte et nøjagtigt tal på, hvad der er brug for i forhold til truslen, men vi kan jo kigge på, hvad vores nabolande har købt. Altså, lande, som i størrelser i rigdom er på Danmarks niveau. Altså, for eksempel Norge og Finland og Nederlandene. Og de har jo alle sammen købt om sådan i runde tal cirka det dobbelte. Det kommer vi nok ikke til. Vi har så mange andre ting, vi også skal have gjort noget ved. Men det er bare for at give et svar på, det vil nok i virkeligheden være det rigtige militære svar. Det er bare at købe det samme, som de andre har gjort. Men et mere moderat svar vil nok være, at vi bør købe en 10-12 stykker mere, for at have kapacitet til ikke kun at overtage F-16's opgaver, men også have kapacitet nok til at træne nogle af de nye opgaver, som F-35 kan løse. For eksempel at støtte søværende i at bekæmpe russiske krigsskibe eller overflade fartøjer, som F-35 har nogle ganske glimrende sensorer til. Vi mangler bare våbnet til det, og vi mangler flyvetiden til at kunne træne den opgave. Og det ville man kunne få, hvis man købte en 10-12 fly mere og købte et missil, som kunne bruges til det. For eksempel det norske Joint Strike Missile, eller JSM, som kan bruges mod sømål, eller som er udviklet specifikt til sømål, men kan bruges mod landmål også. Ja, og der kommer du faktisk ind på noget, som jeg godt lige ville have uddybet her med den her snak, vi havde om de offensive kapaciteter. Hvad er det mere konkret, du taler om? Er det de her JSM-missiler til 35-flyene, eller er det de her strike-missiler til fregatterne, som også ofte er op til diskussion, som jeg godt kunne tænke mig, at vi også lige kom til at vende? Ja, altså, jeg peger på i de artikler, jeg har skrevet, at vi bør principielt købe begge dele. Jeg har virkelig peget på, at man burde købe både langrækkende artilleri til hæren, man burde købe nye offensive missiler til søværnet, og man burde købe langrækkende missiler til F-35. Og grunden til, at jeg argumenterer for det, og peger på, at der skal bruges noget til alle tre værn, det er, at det gør det meget sværere for Rusland at fjerne vores evne til at svare offensivt tilbage, altså ved at lave et overraskelsesangreb. Hvis vi kun har én kapacitet, der ligesom kan gøre det, så er det nemmere at tage det hele ud i et hug. Og hvis man kan det, så behøver man jo ikke at være bange for responsen, i hvert fald ikke fra Danmark. Og så øger man egentlig risikoen for, at det sker. Så derfor så peger jeg på, at man bør... Man bør skaffe det til både 35 og til fregatterne. Og nu har vi så jo også anskaffet PULS, langrækkende artilleri til hæren, så der har vi allerede taget det første skridt. Der bør man selvfølgelig købe de tilsvarende, eller man bør købe missilerne til PULS, som kan række 300 km. Ja. Hvor mange af de her skal vi bruge? Fordi det er jo sådan min bekymring omkring det her. Altså, det er jo fint nok at sige, at vi kan ramme et eller andet i Kaliningrad. Men altså, russerne har jo temmelig meget. Og deres missiler sådan kan skyde frygtelig langt. Altså, er det overhovedet realistisk, at vi kan komme op og have en kvantitet i den her offensive kapacitet, som for alvor vil ryste russerne? Nej, ikke isoleret set.
Men det er jo heller ikke, det er jo heller ikke nødvendigt. Vi skal jo holde vores modsvar på et russisk angreb på Danmark. Det skal vi jo holde op mod det, de kunne finde på at angribe i Danmark. Og så, nu er vi tilbage til, at vi forestiller os, at det foregår rationelt. Hvis det er irrationelt, så kan hvad som helst jo ske, og så kan man ikke forklare bagefter, om det nu var smart. Men hvis vi tager et rationelt argument, så vil russerne jo kigge på, okay, hvad er det værd for os at fjerne eller at angribe for eksempel Esbjerg Havn, som er en strategisk vigtig indskibningshavn for NATO? Eller hvad er det værd at prøve at ramme de tre fregatter eller F-35 flyvestationen Skrydstrup? Og hvor mange missiler skal vi bruge på det? Og hvad er det forventede modsvar så for Danmark? Og hvis det forventede modsvar, det er cirka 0, fordi vi ikke har noget, så er det selvfølgelig oplagt, at så vil russerne selvfølgelig se det. Så er det rationelt, hvis de i forvejen, kan man sige, har startet en konflikt. De vil jo formentlig aldrig starte en konflikt med Danmark. Et angreb på Danmark vil være som følge af en konflikt et andet sted, for eksempel i de baltiske lande. Så vores modsvar, for eksempel ved at angribe Solti luftbasen eller nogle landbatterier i Kaliningrad eller nogle krigsskibe, for at nu bruge det civile ord, inde i den indre del af Østersøen, der vil de, hvis det vi rammer, er mindst lige så meget værd som det, de har skudt på, så er kalkylen jo i balance, så at sige. Og så er der ikke nogen gevinst ved at gøre det fra russerne. Så det er det, der er mit pointe. Vi skal kunne true med at ramme noget, som har mindst lige så meget værdi, som det, de kunne finde på at angribe i Danmark. Og der kan selv et mindre antal, for eksempel 50 Tomahawk-missiler til fregatterne, eller 50 Joint Strike Missiles til F-35, der vil det gøre en reel forskel. Det er mit argument. Så skal vi selvfølgelig regne med... Hvis vi nu tænker forsvaret ind i rammen af NATO, som vi jo rigtig meget gør, hvorfor er det så overhovedet danske våben, der skal kunne ramme ind i Kaliningrad? Altså, jeg mener, vi har jo to NATO-lande, der ligger lige op til Kaliningrad med Litauen og Polen. Kan de ikke bare skyde på dem? Altså, hvorfor er det nødvendigt, at vi har de her... Og grunden til, at jeg siger, at det er jo, fordi det er jo ret dyrt, ikke? Altså, de her langtrækkende kapaciteter, ikke? Jeg må måske gerne udvide lidt, og så sige, grunden til, at jeg spørger det, fordi... Jeg har det personligt lidt svært med den der snak om de der Tomahawk-missiler til fregatterne især. Altså JSM-missilerne kan jeg godt forstå, fordi de har det her... De kan flere ting. Altså, de kan for eksempel også bruges som sømålsmissiler, ikke? Men jeg har en lille smule svært ved at se, altså den der store... At det her det skulle være så vigtigt, at vi går ud og køber missiler, der kun kan det her med den her strike-mission her. Lad os lige først tage spørgsmålet omkring, hvorfor skal Danmark overhovedet gøre det her? Og så bagefter kan vi tage snakken om de forskellige typer missiler. Mit argument er, at afskrækkelsen af Rusland bliver størst, hvis det ikke kun er de største NATO-lande, som har offensive missiler i Europa, men at alle landene i Østersøregionen har den her evne til at slå effektivt tilbage. Fordi så bliver Rusland ikke fristet til at teste NATO's sammenhold og til at angribe et land, der ikke er i stand til at svare tilbage. Og der mener jeg, at Danmark, vi må gøre vores del. Altså, vi må tage medansvar for Østersøregionens sikkerhed, også på missilkapaciteten, og derfor så skal vi styrke vores offensive evne i forhold til langrækkende offensive missiler. Og det er jo også det, vi ser, for eksempel Finland, som har skulle stå alene, kan man sige. De har jo købt rigtig mange langrækkende krydsmissiler til deres F-18, som de tager med over til deres F-35. Det er det missil, der hedder JASSM, som har en lidt kortere rækkevidde end Tomahawk, men dobbelt så stor rækkevidde som JSM. Hvis vi så tager spørgsmål omkring Tomahawk versus Joint Strike Missile, så kan der være forskellige svar på, hvorfor Tomahawk er at godt valg til søværende. Fordi der er jo også mulighed for at købe andre missiler. Men Tomahawk er,
er jo et missil, som gør, at på grund af den store rækkevidde, så behøver fregatten ikke at ligge i Østersøen, men kan ligge i Nordsøen eller i Skagerrak og stadigvæk nå vigtige mål. Hvorimod, hvis du går ned og har en rækkevidde på 300 km eller 500 km, jamen altså, så skal du sådan set ligge næsten øst for Bornholm, ikke? For at kunne ramme afgørende mål. Og jeg tog for eksempel Solsi-basen der, som lå 1000 km fra København. Altså, det giver et billede af, hvor langt du har brug for at skyde. Så hvis fregatterne ikke ligger i Østersøen, så har du sådan set brug for den lange rækkevidde, for at de overhovedet har en effekt. Så det er et argument for Tomahawk. Tiden løber stærkt, når man har gang i en god diskussion. Så jeg er lige nødt til også at få spurgt dig til de her droner. De her Shahed-droner, som russerne nu er. Nu har de jo fået åbnet nogle fabrikker. De producerer dem selv. Det er ikke længere iranske droner. Nu er det russiske droner. De spytter jo virkelig, virkelig store mængder ud af det her. Hvordan kan vi i Danmark forholde os til de her Shahed-droner, som jo også har en rækkevidde på langt over 1000 km, altså kan komme meget, meget langt fra, og i meget stort antal. Kom ind over Danmark. Hvad er vores modsvar til sådan noget? Altså lige nu der har vi jo ikke noget modsvar, men vi har jo noget på vej, kan man sige. Det luftværn, som der er ved at blive indkøbt til 1. brigade i form af en 30 mm maskinkanon på en Piranha. Piranha køretøj, panserkøretøj, det er jo meget velegnet til lige præcis sådan en type trussel. Og man kunne sagtens forestille sig, at når nu brigaden har fået deres del, at man så købt nogle flere af dem her, og brugte dem også til det nationale forsvar. Flyvestationer, flådestationer, civile havne, hvor der skal ind og udskibes danske og nationale styrker, fordi alt andet lige, så vil en trussel med sådan nogle droner, de vil sikkert blive anvendt sammen med missiler, hvis det var den store krig, men man kunne også sagtens forestille sig, at der vil blive angrebet med droner, hvor det ikke nødvendigvis lige var sådan en Shahed-drone, men fordi udviklingen kommer jo til at gå sindssygt stærkt på det her område, så nu snakker vi om Shahed, men om 2-3 år, så snakker vi jo om noget andet. Man kunne sagtens forestille sig, at dronetruslen var nogen, der var affyret lokalt af nogle russiske specialstyrker, som man ikke engang kan se, hvor de kom fra, lidt sådan som man formoder, at ukrainerne har haft gjort ved deres angreb ind i Rusland. Og der har man simpelthen brug for at få investeret i noget ordentligt antidrone luftforsvar. Og maskinkanoner er sige én ting, men de kan være lidt vanskelige at anvende i civil terræn, kan man sige. Så der er også behov for at kigge på systemer med for eksempel mikrobølger og laser og andre former for EW-effekter mod droner. Og igen, det er en trussel, der er der lige nu, og altså, det er ikke noget, vi skal have svar på om 10 år. Altså, vi skal simpelthen ud af hullerne, og så skal vi have købt det her ind nu. Og det er jo også noget, som politiet har brug for i forhold til de opgaver, de har, og hjemmeværende i forhold til de opgaver, de har i det nationale forsvar. Og hvis jeg lige må runde af den her diskussion omkring, vi startede med at snakke om, at jeg mente, at vi havde rigtig travlt i forhold til den, vil sige, den russiske trussel i Østersregionen, men til gengæld så troede jeg mere på, at om 10 år, så ville truslen komme sydpå. Der vil jeg pege på, at på den korte bane, der mener jeg, at vi er nødt til at prioritere forsvaret af Danmark som bagland og som transitland og som modtagerland, før vi prioriterer at opbygge de kapaciteter, som alligevel først vil være klar til at blive indsat om 10 år. Altså uanset om vi
bygger en middeltung eller en tung brigade eller en hybrid, så vil den, der vil den være, først være klar om 10 år, sådan som jeg har forstået det. Det vil sige, på den kort bane, der vil vores vigtigste opgave i forhold til at støtte vores allierede, det vil at være transitland for amerikanske, britiske styrker, modtagerland for forstærkningsstyrker, for eksempel amerikanske flystyrker, som skal operere fra Danmark. Og så vil det også være at sende vores egne styrker afsted fra brigaden. Det vil ikke være en hel brigade så på den korte bane, men det vil måske være en bataljonskampgruppe. Det vil vi skulle sende afsted. Hvis vi skal kunne det, så er vi nødt til at kunne forsvare vores infrastruktur. Både mod de missiltrusler, vi har snakket meget om, men også mod de dronetrusler, vi lige har snakket om, og mod cybertrusler og almindelig sabotage og anden sådan klassisk specialstyrke trusler. Så det, man i NATO-sprog kalder artikel 3, altså at kunne forsvare hjemlandet, det mener jeg på den korte bane er nødt til at have prioritet. Og så må vi kigge på vores artikel 5-bidrag, når vi har styr på de hjemlige områder, så at sige. Og så vil vi slet ikke snakke Nordatlanten. Det er også en snak for sig selv. Bare lige for at runde af, Jakob. Nu har vi talt om en hel masse konkrete kapaciteter og en hel masse behov. Jeg kunne godt tænke mig sådan lige at bevæge mig ud af det fagnørdet her, og så spørge dig, om du fornemmer, at den her sikkerhedspolitiske alvor er gået op for de beslutningstager, der skal godkende alle de her investeringer, vi har talt om. Altså, tror du, at vi er på vej mod en gangbar og rettidig løsning på de her mangler, vi har? Altså, med andre ord, har der været lydhørhed over for de argumenter, du her har fremført? Nej, jeg fornemmer, at politikerne ikke tror, at der er en reel trussel mod Østersøregionen og mod NATO. Og at de tænker, at truslen den er primært i Ukraine, og at hvis vi bare sender nok penge og grej afsted til Ukraine, så bliver russerne nedslidt så meget, at så udgør de ikke en trussel mod NATO på den korte bane. Og det synes jeg, at FE's rapport, den bør sige, få, som man siger på engelsk, sobering up, altså den bør få os til at blive lidt klarere i hovedet. At forstå, at der er faktisk, på trods af Ukraine, en reel trussel mod NATO på den korte bane. Og derfor, jeg ved ikke, altså, det virker mest som om, at man er fokuseret på at sikre, at NATO leverer, eller Danmark leverer de 2% til NATO, og at vi derfor ligesom er sikret af NATO. Men altså, der synes jeg bare, man misforstår det. Altså, Danmark er jo ikke truet. NATO er truet. Rusland starter jo ikke en krig mod Danmark. Det er meget svært at se formålet med det. Men problemet er bare, at hvis den krig kommer, så kommer Danmark også til at blive et mål. Ikke alene, men som følge af, at vi jo er et NATO-medlem, og at Danmark skal bruges som bagland for operationer, der skal genindtage de baltiske lande. Og så kommer vi til at blive angrebet for missiler, og vi har ikke noget svar på det. Vi kommer til at blive angrebet droner, vi har ikke noget svar på det. Vi kommer til at blive angrebet for speciale operationer og for, seabed warfare, som vi heller ikke har noget at snakke om i dag, som jo er kritisk infrastruktur også. Så der er en hel masse trusler mod kongeriget, som vi slet ikke har styr på, og som man burde prioritere helt vildt meget på den korte bane. Og det, den virkelighed, synes jeg ikke, politikerne de lever i, fordi så vil de presse mere på. På den her lidt dystre note, tror jeg, vi er nået til vejs ende i den her udgave af Krigskunst Podcast. Jakob Barfod, tak fordi du vil være med og dele dine perspektiver. Det var en fornøjelse at være med. Og hvis der er nogen, der vil læse mere om luftkrigstruslen, så kan I læse den her Olfi-artikel fra den 28. marts. Vi lægger linket i shownoterne. Og til jer, der lytter med derude, hvis I ikke allerede abonnerer på Krigskunst Podcast, så kan I gøre det inde på krigskunst.dk, hvor der er et link til jeres foretrukne afspiller. I kan også følge os på YouTube, hvor der er billede på. Vi udkommer en gang om måneden, og hver gang er det med en ny
samtaler om et aktuelt militært eller sikkerhedspolitisk emne. På genhør.